Kom til Made in Denmark på Himmerland Golf og Spa Resort den 25. til 28. august og oplev golf i verdensklasse. Se Torbjørn Olesen, Thomas Bjørn og Søren Kjeldsen dyste mod Martin Keimer og Darren Clark. Og efter golfen er der hver aften festival med blandt andre Gnags og Mads Langer. Så køb billetter nu. Made in Denmark. Golf i verdensklasse.